Skanderborg Bluesen er noget af det værste, der findes. Skanderborg Blues. Er absolut måske det frygteligste tidspunkt på året. De der 72 timer efter festivalen er slut, og man har igennem adskillige dage været omgivet af pragtfulde, skønne, givende, åbne mennesker, som har givet dig alt, og du har givet noget tilbage. Du har haft en fest, du har givet den gas, du har danset, du har hørt til musik, og pludselig så er det hele bare væk. Altså definitionen af, at stilhed kan være larmende. Det er det, der sker, når festivalen slutter, og det er frygteligt. Det kan... Altså, det du tænker på der, når det går op for en, hvor meget musik er det, man, da man så programmet, og sagde, alt det der skal jeg høre. Ja. Når man så på et tidspunkt finder ud af, hvor lidt af det, man har hørt, fordi man er faldet i snak. Ja. Der kan man godt blive lidt trist på musikkens vegne. Så når man sådan vågner op, og man ved, at man skal hjem, så kan det fandme godt være tungt. Og... jeg har faktisk ikke rigtig noget bud på, hvad man skal gøre ved det. Det tror jeg bare er et traume. Siv Jørgensen beskrev jo så smukt, at sæsonen er forbi. Sommeren er forbi nu, og den nærmest fløj afsted. Tomhændet står du tilbage nu og kan slet ikke følge med. Altså det vers fra sæsonen er slut, synes jeg indrammer alt det, som, eller den følelse, man har, når smukfest slutter. Jeg har en hobby som skolelærer. Og ja. Der starter vi nogle gange mandagen efter festivalen. Og der har jeg fundet ud af, at der er Sport, ganske fin film. Ja. Den kan man få sådan en extended version på 6 timer. Og den er også spillet hver mandag. Ja. For sådan en 9. klasse. Det var virkelig smukt sagt, det der. Skål. Den skal drikkes væk, den der blues. Man starter med at glæde sig til næste år. Ja. Man tager en kalender, og så siger man 365 minus 4, ja. Og så går du i gang med at krydse af. Sætter et stort, fedt kryds i kalenderen året efter. Du vil huske, hvad en mikroskopiske minu. Intet var evigt, snart er sommeren forbi. Ja. Altså, når man er færdig af vandet rammer, så starter man med at samle sit crew, sit hold, man har været på festival med, og sørge for, at der er lagt en dato for halvvejsfest, altså indtil vi er klar igen næste år. Ja. Det er frygteligt, og der er faktisk ikke nogen anden kur, end at tage det over igen til næste år. Og det er sgu alvorligt. Og sige undskyld. Ikke mindst. Sige undskyld, og så ringe rundt til en masse og sige, du siger ikke det der. Starter med en omgang rundstykke. Ja. Jeg ved godt. Og prøv at det holder du lige kæft med. Ikke? Ja. Også, det er der så ingen grund til at sige. Og det, der, det billede, du tog, kan du ikke slette. Men det bedste er, det er jo ligesom sådan en firma-julefrokost, ikke? Hvor man går langs panelerne om mandagen og helst ikke bestedet ind i chefen. Og så kigger man rundt, og så har alle det på samme måde. Lige præcis. Men ja. Er slet ikke den værste. Din hemmelighed, den er tryg ved mig, for ja. Jeg har en, der er meget værre end din. Præcis. Jeg har to ting, som jeg næsten altid gør efter en festival. For ligesom at recappe, kan man sige. Og det ene det er at se det program, der tit kommer på DR, som ligesom har dokumenteret hele festivalen. Ja. Ikke? Kommer ugen efter. Det synes jeg er dejligt at lige vende hun tilbage. Hun sidder med krydsede fingre og tænker, gud, jeg håber ikke, jeg ved. Men mest af alt holder jeg hverdagen. Hold din kæft, mand. Hold kæft med det pisse. Hold da kæft.